Jeg flytter jo for kærligheden. For den der store, mærkelige, skræmmende kærlighed. Som jeg vel har let efter så længe. Og som ser fuldstændig anderledes ud, end hvad jeg havde forestillet mig. Al mulig usikkerhed og tvivl kan jo stå i vejen for, at man kan kommunikere fuldstændig rent og åbent og ærligt og tillidsfuldt med andre mennesker. Everything will make sense to me then.